den mit hold og mit tal. Og jeg rejser mig op til vandet, mens det kogler af kraft i mit mod. Tingelfag er nu svældende, når himlen er jo rødt som mit brusende blod. Jeg har set min fædre anke ryggen op i flagets fod. Jeg har lyttet og hørt hjertet banke i det stolte befriende sus. Jeg har elsket det sparte fra lille, da min mor tog mig op på sin skød og fortalte mig hanen og skimme og min fane som mit grønne rød. Jeg har endet slægt og striden imod fremtids fjerne mål. Jeg har set sejle tågen i tiden, hjælpen ind med et kampfagens sko. Jeg har set gennem samfundet storme, jeg har elsket en samrejse, og med den så jeg har set at forme verden om til en lysere tid. Det er tidens svægt og svane, over fronten hvid og bred. Den skal ungdommen vinde og mæle, den skal knuse hver grænserne tid. Den var for os i freden i verden, den var for os i storm, der bestemt. Den er fanen, der favner hele verden, i den skolder af grænsen igen med et let. Godmorgen alle sammen. Rigtig god 1. maj, og især en god morgen til alle jer, der sidder nede. Dernede, hvor jeg ikke nåede hen. Jeg plejer altså at nå at give hånd til alle. Det nåede jeg ikke i dag, så en særlig god morgen til jer, jeg ikke har været med på i række. Sammen med dansk erhvervsliv, ikke længere imod. For vi skal holde arbejdspladserne herhjemme. Undgå, at flere flytter ud. Tur satse på de danske styrkepositioner. Ikke spænd ben med kunstig høje afgifter. Sikre en bedre sammenhæng mellem forskning og erhvervsliv. Og måske vigtigst af alt. Investere og tro på den danske arbejdskraft. Giv flere ufaglærte mulighed for at blive faglærte. Og brug de penge, der skal til, for at alle kan klare den hårde konkurrence på arbejdsmarkedet. Der er lidt mindre grund til at sige tak. Rød eller blå. Vi har brug for at holde sammen. For når de borgerlige skævvrider vores samfund, når de forsøger at sætte os op mod hinanden, så udhuler de selve vores fængsel. Vi vil trække Danmark i en anden retning. Jeg siger, at man som udspringer af, vi sætter et særligt sammen. 1. maj her i dag sammen med jer. Synge vi stemme varmt, som vi gjorde udenfor, og ligesom kom godt i gang. Anker var og er en vigtig figur for os danskere. Et menneske, der bandt Danmark sammen. Et helt bogstaveligt bandt han Sydhavnen og Slotsholmen sammen. Han forstod en vigtighed af et stærkt fællesskab og solidaritet med hinanden. Han kom selv fra små kår og kom til tops først i fagbevægelsen og jo senere som statsminister. Takket være den tillid, der blev vist ham. Godmorgen. Godmorgen. Og sige alle sammen her 1. maj. Der er både gamle, kendte ansigter, og så er der mange unge ansigter. Vi har fået et rigtig fint DSU. Danmarks bedste DSU blev vi faktisk råd til det år, der er bedste. Det bliver svært at leve op til. Alle partiets formand, vil jeg gerne understrege.
Men jeg glæder mig rigtig meget til at komme til Ballerup, komme ud til jer og tale her 1. maj. Det er altid en særlig fornøjelse. Sulter børnene i Afrika? Og her på 1. maj, så bør vi vel egentlig spørge os selv, hvad er det for en verden, vi lader vores børn vokse op i? Ja, det er en verden, hvor der stadig er over 1 milliard mennesker, som stadig lever i ekstremt fattigdom. Det er altså en verden, hvor uligheden er eksploderet de senere år, både herhjemme og i resten af verden, på grund af fejlslagen økonomisk politik, også en grotesk grådighed blandt verdens rigmænd og visse multinationale selskaber. At visse erhvervsfolk, korrupte politikere som Putin, berømte fodboldspillere som Messi, narkobaroner, terrorister og mange andre gemmer store formuer væk i skattely. 140 politikere og højt rangerede embedsmænd fra hele verden, 12 tidligere og nuværende statsledere og svimlende 214.000 virksomheder nævnes i lækkede Panama-papirer. Og samtidig er helt naturligt, at det, vi er på dansk, godt dansk skattesnydsvineri, skal stoppes. Derfor arbejder målrettet Europaparlamentet for at sikre blandt andet offentlige land-for-land-regnskaber på de største multinationale selskaber og deres datterselskaber her på kloden. Registrering af de reelle ejere af alle selskaber, fonde osv., så vi kan afsløre bagmændene og ikke kun stråmændene bag de her strukturer her. Så fast på børn, vi er på vej, vi er sundt i vej.